Hvordan skaber mennesker og virksomheder de bedste resultater? For nogle år siden forlod jeg en virksomhed, der bare handlede om at tjene penge. Jeg forlod virksomheden med et stort spørgsmål. Er det virkelig sådan, man skaber de bedste resultater? Jeg kastede mig over tusindvis af sider med cases, forskning og undersøgelser for at finde svar. Jeg interviewede ledere, der gik en anden vej og skabte inspirerende og imponerende resultater. Det har jeg samlet i bogen Hardcore Business. Pointen er, at alt for mange virksomheder lader sig drive af en hård kerne af profit, performance eller prestige. Det er alt sammen vigtigt, men når det bliver selve drivkraften, sker der noget uheldigt. Jeg fandt, at de virksomheder, der er drevet af et højere formål, af en dybere mening, bærer kimen til at skabe nogle helt fantastiske resultater. Medarbejderne bliver mere stolte, mere engagerede. Kunderne bliver mere loyale. Organisationerne bliver mere innovative, mere kraftfulde, mere effektive. De virksomheder skaber beundringsværdige resultater, der rækker langt ud over sorte tal på bundlinjen. Fælles for dem er, at de har noget på hjerte. Der er en dybere mening, et højere formål. De er hardcore.